Eftermiddag alle sammen, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til Train Simulator. Det her, det er en god rum tid siden, jeg har lavet en ordentlig VR DSB, eller VR Arriva episode. Og denne gang her, der er det ingen anderledes. Bortset fra, at i dag er vi DOT, dit offentlige transport fra København. Vi sidder nemlig i et S-tog. Og det her, det er med tysk skin, I know, men den er god nok. Vi er linje F mod Klampenborg her. Og jeg er stoked for at prøve det her ud. Og det her, jeg har kørt lidt med det her tog. Jeg synes, det er et rigtig fedt tog. Og det er rigtig nemt at køre, så vidt jeg kunne forstå på det hele. Og det er dejligt. Vi skal nemlig køre en lille rute her. Jeg skal lige prøve at se. Her. Vi starter med at samle passagerer op her fra... hvad hedder det? Vi har lige samlet passagerer op her fra Vandløs Spor 3. Det havde jeg lige gjort, inden jeg startede videoen. Så skal vi køre... til Grøndal, så skal vi køre til Fuglebakken, Nørrebro, Ryparken, Hellerup, Charlottenlund, Ordrup og til sidst Klampenborg. Og hvis der er nogen af jer, der bruger jeres tid på at hvis der er nogen af jer, der bruger jeres tid på at bo i København, han har sagt, og har kørt den her rute i virkeligheden eller bor i området, så kan I jo prøve at kommentere, hvor meget lige virkeligheden det her det er, eller om I har prøvet at køre med ruten før i det hele taget. Fordi at jeg har tit været i København, jeg er meget tit i København, og jeg har faktisk mere ofte end ikke prøvet at køre den her rute, som vi. Så jeg er sådan lidt stum på at se, hvordan det kommer til at foregå. Så lad os sætte os ind i toget. Først og fremmest, så lad os lige tjekke, om det her det ser godt ud. Det her, det ser okay ud. Ikke helt ligesom det danske tog, dog, men altså, det kommer tæt på. Især det her betræk, det kommer helt tæt på. Så men det her, det er simpelthen vores interface her, vi kan lige prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad nogle af de forskellige ting er. Acknowledge, free, override, nogle af de der ting, der er på et standard elektrisk tog. Vi har start. Det må være motorstart og strømfanger, det må være pantografen derop. Og her der har vi throttle and brake. Sanderen. Det er lidt af hvert her, måske prøve at se. Det er caplight. Det kunne godt være, at jeg lige skulle slå den til. Og så har vi forlygter her. Lad os lige prøve at se, hvordan forlygterne ser ud. Der er ikke nogen på. Alright. Så må vi prøve at se, hvad vi kan. Ja, det var så egentlig det, vi skulle. Det var fordi, det var sanderen, det der. Se. Yes. Så kører vi. Og så har vi her Cipher Reset og hornet. Alright. Skulle lige være der. jeg skal lige være det irriterende, for den vil gå på perronen derovre. Nå. Så må vi finde en retningsvender. Jeg gætter på, det er den her. Det er det i hvert fald. Og den sætter vi selvfølgelig til fremad. Udmærket. Og så har vi noget herover. Dejligt. Nå, lad os prøve at se. Er der ikke en vinduesvisker, vi kan klikke på? Visker. Thank you very much. Right, lad os prøve at se. Det lyder faktisk lidt som et S-tog. Jeg tror ikke, vi må køre her. Jeg tror, vi fighter missionen nu. Ja. Nej, okay. Fordi at... så som bekymt, så... det her spil her, ikke? Og deres signaler. Især i den her bane her, der virker signalerne ikke ordentligt. Og her, der har vi et 80 km i timen. Vi begynder at sende lidt små. Vi kører faktisk allerede 80. Hvor nok. Ja, måske lige hurtigt nok. Sådan er det. Vi er ellers på vej mod vores destination her. Stille og roligt. Og vi må faktisk ikke køre 80 lærer. Jeg tror, vi må køre 40. Så vi kører dobbelt så hurtigt, end vi må. Faktisk, ja, vi skal prøve at sætte farten en lille bitte smule ned. Udmærket. Men dit offentlige transport, det bliver meget spændende. Jeg har ikke prøvet at køre den her rute, altså jeg har ikke prøvet at køre, ikke bare den rute, men heller ikke, nu kører vi lige langsomt her, men heller ikke på de her spor. Det bliver spændende. Nu kan vi se, at der holder faktisk et andet tog der. Vi skal stande til. Vi har en S-togstation, guys. Yes. Det her, det er så hyggeligt. Jamen, det er simpelthen så hyggeligt. Det her tog her, ikke? Det, jeg kan se, det bruger lige lidt tid om at stanse. Det stanser ikke super hurtigt. Så det skal vi keep in mind, når vi kører med dem.
Nu skal jeg prøve den. Udmærket. Vi står stille. Jeg kan lige prøve at tjekke. Og det er perfekt stoppet det der. Så godt. Udmærket. Linje F mod Klampenborg. Hvis nogen af jer har prøvet at køre S-togang, så vil I vide, hvad jeg mener. Men yes, jeg... hvad hedder det? Kontrolpanelet og den måde, sådan toget det kører på, det er... Jamen, altså... Hvad hedder det? Det er nemt at finde ud af. I kan se herovre, for eksempel, der har vi vores speedometer. Det er her. Her har vi vores traktionkraft. Jeg ved ikke, om det er det bremse. Jeg kunne godt forestille mig, det er bremse. Den står i 0 lige nu. Det betyder, at der ikke er bremse på. Det er der. Så jeg er faktisk... Nej, det er bremsen, der er der. Alright. Døren er lukket, by the way. Ja, det er bremsen. Så det der, det må være... det der, det må være omdrejningstælleren, og det der, det må være speedometeret. I guess. Okay. Så kører vi. Jeg lader bare høre lyden, guys. Udmærket. Det er super. Jeg kan se, at vi kan lige prøve at se toget herudefra. Det ser super godt ud. Vi kan se, at vi kører ind igennem København by her. Der er noget parker og nogle ting her. Dem, der har lavet scenery på det her, de har ikke brugt så lang tid ligesom på at designe København her, men det er København. Det er det. Så det kan man jo tage derfra. Og bare derovre, vi har cam på i dag. Det havde jeg lige glemt at fortælle, men det kan I vel se. Yes. Jeg skal lige have lidt mere kraft på her. Nu skal vi bremse. Yes. Jeg ved ikke helt, om vi når bremse. Jo, det gør vi. Det gør vi. Okay. Det er bare, jeg var ikke lige forberedt på, at der var en station her. Jeg kender ikke den her rute så godt. Sådan er det. Lad os lige køre længere frem, før jeg bremser. Okay. Perfekt bremset, guys. Sådan der skal det være. Hvor kører vi lige nu? Jeg vil gerne lige vide, hvad det er. Nu åbner vi lige døren her og lader folk komme ud ind. Så prøver vi lige at se, fordi jeg vil gerne vide, hvor det er, vi er henne. Centerspillertog. Vi er ved Fuglebakken, og lige før der var det Grøndal, så er det Fuglebakken. Så den næste station, det er Nørrebro. Kan jeg se. Linje F mod Klampenborg. Skal sige på alle stationer. Det siger den der annoncør, nemlig. Jeg ved ikke, vores GSP, den virker ikke rigtig lige, fordi der er ikke rigtig nogen, der er ikke rigtig nogen annonceringer. Det er faktisk lidt ærgerligt. Det er sådan langt S-tog, vi har i dag. Alright, så prøver vi at køre. Der er faktisk et andet tog her i der er et andet tog, som der lyder mere som et S-tog end S-toget her gør. Ja, jeg ved godt, at det er fuldstændig en latterlig opbevisning, men der er faktisk et tog her i Train som det der, som lyder lidt mere som et S-tog end det her S-tog det gør. Det kan godt være, at det her tog her, det faktisk er den samme model muligvis som S-toget kører. Jeg vil faktisk ikke huske, hvad den hedder. Jeg har vidst det. Som man jo har. Nu kører vi ind i byen. Nice. Men jeg har hvad hedder det? Men der er vist, altså der er et S-tog, der er lidt mere som et S-tog. Jeg skal prøve, om jeg kan finde det til en af mine næste videoer der. Det er det S-tog, man får med Hamburg-ruten fra Hamburg. Jeg har aldrig kørt så meget regionalt, som jeg har nu. Er der kun én bremse på det her tog? Ja. Shit, vi er gode til at bremse, guys. Fuldstændig dead on. Se, nu er det kun bærs her. Armen, det er godt. Jeg skal være S-togfører, guys. Hvad hedder det? Hvad er det? Det er... Det er linje F mod Vandløse, så det er den anden vej. Jeg tror kun, der er én rute med den her. Men ellers så kunne jeg prøve at... Spil mere S-tog i fremtiden. Hvis I gerne vil se mere af det her, så kommenter det, like, subscribe. Det vil være much appreciated. Whoops. Så hvis det skulle være jeres interesse at se mere Train som det der. Jeg har jo min via DSB og via Arriva-serien får jeg. Jeg kunne lave en serie på via DOT, men der er bare ikke så mange scenarier, jeg kan spille herfra. Jamen, det er hyggeligt. Lad os se. Ej, men det lyder da som et S-tog, nonetheless.
Altså, en af de bedste grunde til, at jeg godt kunne være S-chauffør, tror jeg, det er på grund af lyden. Jeg kan ikke få nok. Jeg elsker den her lyd, den der S-tog-lyd der, den der, den giver, når den standser og stopper. Det er samme. Undskyld. Når den starter og stopper, det er fænomenalt. Og nu er vi ellers på vej ind imod, hvad det er, det er, jeg ved faktisk ikke lige, hvor vi er på vej ind imod, der er nogle flere spor her. Det virker som sådan en slags sighting. Jeg kan lige prøve at tjekke hurtigt, lige meget hurtigt, hvis opgave det der. Det er Ryparken, vi er på vej imod. Yes. Ryparken, er det ikke, er det bare mig, der er fuldstændig forkert på den, eller er det ikke omkring DR-byen? Er det ikke, jeg mener, det er forholdsvis tæt på DR-byen. Jeg ved det ikke. Hvis nogen af jer, der bor i Ryparken, der kan lige fortælle mig, hvad Ryparken det er for noget, så jeg bor jo i Esbjerg. Jeg er ikke så... Der er nogen, der mener, jeg har lidt en københavnsk accent nogle gange, men jeg bor altså ikke i København. Jeg gad godt at bo i København, tror jeg. Ups, så kommer vi ind igennem en lille bro her. Ja, ja, prøv at se. Det ligner faktisk sådan, det her, det ligner helt sikkert. Der er et, jeg tror, der er et S-tog lige foran os, og et S-tog lige bagved os. Det skulle der meget gerne være, fordi at sådan nogle S-tog her, ikke? De kører altså sådan... Der er bare tog, og er der tog. Så jeg tror, at, nu skal vi se. Yes. Så jeg tror, at hvis jeg skal være ærlig, der er et S-tog sådan lige foran os, og et S-tog lige bagved os. Åbner vi for dørene. Yes. Kan vi prøve at se. Og der er altså folk, der går ud ind her. Skønt. Linje F mod Klampenborg. There we go. Og så igen, altså det var inevitable, ikke? Altså, jeg har en serie om tog, og... Og jeg har ikke spillet med S-tog før nu. Jeg har spillet med DSB og Arriva rigtig mange gange, men nu er det altså S-tog. Det gælder. Og der er heller ikke så mange på YouTube, jeg har set, der laver serier på den måde. Det er dejligt. Det er dejligt, at man ligesom kan det. Ikke? Altså, det er muligheden, du kan sige. Så kan vi ellers køre igen. Nu skal vi ind. Vi sætter speeder i bunden. Og jeg ved godt, der er rød. Men jeg kunne selvfølgelig også, når jeg tilladet specielt. Stop, faktisk, når jeg er godkendt. Der er, jeg kan altid for en sikkerheds skyld lige tjekke, om jeg må køre over for rød, men som regel må jeg. Nu, hvad sker der? Kør. Og nu er der kun 60 lige om lidt, så vi sætter faren lidt ned. Vi skal se. Der skulle gerne komme et skilt med 60 km i timen lige om lidt. Jeg er parat til at bruge det. Jeg kører sådan 65-ish. Jeg kører sådan nær 70 faktisk. Jeg hurtigt sætte ned fart. Jeg kan lige prøve at se, hvor vi er henne af. Så det var Ryvang. Nu skal vi se, hvor vi så er på vej hen. Vis opgave. Vi er på vej til Hellerup. Yes, så... skal komme en rigtig københavnsk, en rigtig københavnsk skrænd der. Hellerup. Ikke det, de bare sige i den der annoncerer op. No offense til jer, der er fra København, undskyld. Jeg har vist nogle serier derfra også. Og der holder der det så mere. Jeg synes, der holder S2 alle steder. Så. Nu er der et skilt. Nu bliver vi sat ned til 60 for alvor. Det er fint, at vi kører. Vi kører sådan 60-ish. Det er fordi, vi skifter spor nu. Nu skal vi herover. Det andet tog, der holdt muligvis og ventede på os. Jeg kunne ikke rigtig se det. Sådan der. Så sætter vi brems på her. Stille og rulle ned fart. Og så begynder vi at bremse. Det kunne måske lige være tidligt nok. Sådan der. Hellerup station. Det er en af de store stationer, er det ikke det? Ah, men det er dejligt, det der. Det regner da ikke mere, gør det? Jo, det regner stadig ikke en lille smule. Det er ikke så slemt, som det har været.
kan ikke se, om der er dørene. Kan vi ikke se, der er noget SIFA her, men hvor er... Der skulle der gerne være nogle lys til, til om dørene var åbnet eller lukket. Det er der altid på IC3-toget. Det er... Nå, javel. Det her tog, det, by the way, det hedder BR423. Og det kan I købe fra... ser man lige det? Det kan I købe fra... hvad hedder det nu? Fra Steam af. Og så er det bare vores tog til at køre. Eller vores tog til at køre. Og I må kun køre 60 her. Der vi går. Og næste station her, det bliver hvad? Skal se. Det bliver Charlottenlund. Der er ikke så mange stationer tilbage. Vi putter over på det andet spor her. Og der, vi bliver sat op i en anden fartbegrænsning. Vi bliver faktisk sat op til 120. Vi begynder bare at give den gas allerede nu. Ja, nu kommer vi rigtig ud og kører tog. Så. Det accelererer godt, det her tog. Nu har jeg da aldrig set med, hvor godt toget her kunne accelerere. Ja vel. Tak skal du have, nu skal jeg se. Centerspiller, så vi er der, så vi skal begynde at bremse sådan en længe, fordi at, ellers så når vi ikke at bremse på den der station. Vi begynder sådan at bremse allerede nu faktisk. Toget det bremser så godt, at jeg tror også godt, vi kan bare sætte ned til 100, og så prøve at cruise ind i stationen herfra, fordi den er lige derovre. Er den ikke det? Det er bare mig, der er fuldstændig blind. Jeg er nok fuldstændig blind. Jeg sætter den op til 120 igen. Vi har et tidsplan her, vi skal nå. Som jeg har allerede fuldstændig ødelagt af, at... jeg skal stoppe. Fuldstændig ødelagt af, at sidde og vende rundt på, dengang jeg skulle starte videoen. Sådan er det. Så! Jeg ved ikke rigtig lige, om vi når ikke at bremse her. Det tror jeg sgu ikke, vi gør. Ikke lige foran naturet i hvert fald. Og vi når ikke at bremse her. Det var vi lidt for hurtige for. Se, når man er oppe i de der 120 km i timen, hvor det var, ikke? Så tager toget lidt tid at bremse. Nu kan vi være så pinlige, at vi lige kan bakke ind i stationen her. Bum. Og så stille og roligt bakke. Det er lidt pinligt. Lad os bare bakke med sådan en 40 km i timen her. Og så bare bremse. Yes. Så standser vi her. Super. Sådan der. Det var ikke pinligt overhovedet. Så. Man skal lige øve sig lidt. Jeg har ikke spillet med det her tog før. Ikke? Altså, bare over med mig. Folk inde i toget måtte tænke, hvad fanden sker der? Hvad er det for en lokofører, vi har fået her? Sådan der. Så kører vi. Man skal lige lære toget at kende. Vi sætter den, så vi ikke bakker, så skal vi lige sætte retningsvinderen til fremad igen. Lad os se, inden vi kører, så lad os lige tjekke, hvad vores nye opgave er. Så det var så her. Der har jeg lige samlet passagerer fra. Vores næste opgave, det er Ordrup, som er ikke ret langt væk. Vi kan bare sætte fart på her. Og vi skal ikke op på 120 km i timen, fordi det er lige derovre. Linje F mod Klampenborg. Værsgo. Sådan. Kan vi køre 100-ish? Altså, der står der selvfølgelig cykler velkommen og sådan noget. Er cykler velkommen i Læstå? Det må det da være. Jeg har aldrig set nogen gå ind i det, der stod med en cykel, men det kunne da godt være, at det var altså nødvendigt. Nu kan se, nu kommer indkørselssignal der, tror jeg. Ja, er der indkørselssignal? Jeg sætter ned til 80. Vi behøver ikke køre så stærkt. Er der? Yes, måske nej. Så bremser vi. Og det her, det er så Charlottenlund. Når vi har bremset? Ja, okay. Det var den ene station, der klippede, heldigvis. Lad os ikke lade det ske igen. Vær for ivrig efter at køre for stærkt, og så
Så. Ah, vi kører for stærkt. Vi kører det, vi må. Så. Der er lige nogle stykker her, der skal, hvis jeg lunder den. Så ikke ud til, at der er nogen, der skal med. Jo, der kommer en der, der lige skal med. Så. Udmærket. Så kan vi egentlig bare sætte gas på igen. Lad os lige se. Det var så Charlotte Lund. Og det er Aardrup. Undskyld, det var sidste station, der var Charlotte Lund. Det er det Aardrup. Og så er det Klamborg. Så næste station, det er endestationen, guys. Fedt. Ja, ja, den her, ikke? Den her, det er dør. Det er den, der fortæller, om døren er åben. Alright. Det skal jeg huske. Den gule knap her. Den. Så. Vi må teknisk set køre 120, men jeg gør det ikke. For god ordens skyld, så tror jeg bare, at jeg kører 100. Sådan der. Stille og roligt. Øj, vi skal ikke bremse. Så lad os lige koncentrere mig. Hvad står der der? Der er et skilt. Der bliver vi sat ned til 40 lige om lidt. Så det er nok en god idé, at vi forbereder os på at blive sat ned til 40. Så lad os begynde at bremse stille og roligt. Yes. Det andet spor herovre, som ikke også, det bliver sat op til 100, ser det ud til. Og vi bliver sådan mere eller mindre sat ned til 40, og nu sidder vi på 60. Koncentrerer mig lige om, hvor meget vi kører her, fordi at, det kunne være, der kommer et sving. Som er et sving, og ikke bare en drej. Det har jeg oplevet før. Lad os bare køre 40 herfra, guys. Kører vi 45. Det er fint. Stille og roligt her, vi kommer ind i stationen. Nu skal vi prøve at se. Så det, vi kommer over her i, det er Klampenborg. Så vi har simpelthen kørt en helt S-togrute, guys. Til Klampenborg. I, hvor det pisser ned. Med regnvejr og muligt. Hvor er det dog bare noget dejligt vejr, vi kører i her. Men det har da også været hyggeligt. Husk at give videoen her et like og en comment, hvis jeg har noget på hjertet. Og giv mig en subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Og hvis vi får nogle likes på den her video, så kommer der mere af samme tid. Der er en endestation af mulig shit. Vi er nødt til at bremse. Sådan ja. Ses vi selvfølgelig alle sammen næste gang, og så håber jeg, at I nød videoen her. Det var skide hyggeligt. Og det er første gang, vi har spillet som dit offentlige transport, DOT, eller det er jo selvfølgelig DSB, der ejer det, ikke? Men lad os lige vente på, at folk her lige kommer ud og ind. Så kan vi lige prøve den her. Fordi her er sådan en her, der hedder start. Bum. Nu har vi slukket motoren. Thank you.